I vores kultur, der har vi altid haft perlesyning som kunst. Kvinderne brugte det til meget udsmykning, til vores perlekraver og til øreringe. Jeg ved, vores formødre og forfædre, jeg ved, at sy en perle, fordi du gentager hele tiden, du syr om og om og om igen, at det er en helingsproces. Vi har en meget, meget nonverbalt kultur. Vi taler ikke så meget, vi mærker. Så når jeg syr, både til mig selv, men også til andre, så mærker jeg mig selv, men jeg mærker også meget tydeligt de andre. At sy perler for mig, det er faktisk at gå ind og finde min indre kultur. Den giver mig inspiration. Du mærker dig selv, men du mærker også dit liv. Når jeg syr perler til kunder, jeg får sådan et indre billede. Og så de farver, der dukker frem. Jeg bruger både årstiderne her i Danmark, men også meget i Grønland. Og specielt i Sisimiut, der hvor jeg kommer fra. Og når jeg syr, så er en blå farve ikke bare en blå. Grøn er jo ikke bare grøn. Grøn er jo rigtig mange farver. Rød er ikke bare rød. Der er så mange nuancer i det. I og med, at jeg har lært at sy perler, har jeg også fundet ud af, hvor meget farverig verden egentlig er.